Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg vil bare lige lave en video her, hvor jeg lige fortæller om, at jeg havde glemt at sige i min andre video, at jeg selvfølgelig nok skulle lave en vlog, hvis jeg kom med til Gentofte med My Burger, og at man kan stemme hver dag, det har jeg også glemt at sige, eller man kan stemme flere gange om dagen på min burger. Så hvis I lige ikke lige ved, hvad I skal bruge jeres tid på lige hurtigt, så kan I lige gå ned og tjekke min burger ud, der også er her et link hernede. Så kan I gå ind og stemme på den, hvis I har lyst til det. Den er rigtig lækker og ikke bøsse. Men ellers så går det sådan stille og roligt. Jeg tror, jeg begynder at lave lidt flere videoer. Det bliver nok ikke... Altså det bliver nok bare sådan nogle vlogs, hvor jeg er rundt omkring eller sådan noget, hvad jeg lige laver. Men det var bare lige det. Lige en update. Men hej!